I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. About time. Godt. Så har vi User Story 2011. Har I læst om den i TFS? Hej. Ja. Okay. Skal vi spille om den? Er I klar? Det er en restservice. Jeg har lavet flere restservices i Isbys bønder. Okay. Skal vi tage en runde mere? Er I klar? Er vi her alle sammen? Det har vi vidst. Tuko, vil du starte? Ja, jamen, jeg er færdig med den her opgave, og sætter den i review, hvis der er en af jer, der gider at kigge på den. Og så tror jeg, jeg tager den her. Og sætter min mand på. Jamen, jeg tror, vi laver pair program på den, så jeg sætter også en mand på den. Ingen af jer har kendskab til koden. Hvad foreslår du? Jeg tager den. Så prøv det. Det træk, Blondie.
Og så har vi også lige vist, at vi har versionering på systemniveau og på kundeniveau, så vi kan håndtere flere kunder og flere versioner i hele systemet. Og dermed mener vi, at acceptkriterierne er opfyldt. Hvad siger vores product owner? Inden du godkender, så har jeg lige et spørgsmål. Hvad sker der, hvis man skriver KMD, apostrof, parentes, semikolon, drop table, citizens, semikolon, dash, dash i kundeinformationsfelt? Jeg synes, det lyder som om, du taler om SQL injection. Det var Turgo. Han truede os. Turgo? Det tænker jeg nok. Det kan du da ikke mene, det her. Det må du tage op på den næste 1-til-1. Du har trukket den langt nok. Blondie! Ja, så nu Blondie. Til at blive klar. Vi starter nyt spring på mandag. Uffe, han har fået stjernenykker. Allerede? Lidt ligesom at være på arbejde allerede. Men kan du ikke fyre ham? Er det dig, der er instruktør? Jo, det er det faktisk at tænke på. Så laver han bare en scene. Total
diva-scene, hvor du smider tøjet, og så råber op og skriger, at du ikke kan have noget med en hest at gøre det. Der var ikke nogen, der sagde noget om nogen hest til mig. Så går du bare over mod bilen. 10 voksne mænd er bange for hesten. Ja. Skal fat penge? Få den lige væk. Seje cowboys, der ikke... Tror du får en ny karriere inden for film i stedet for udvikling? Det tror jeg helt sikkert. Ja. Det er slut med udvikling. Det er kun skuespil for nu af.